Når der arbejdes for mere entreprenørskab i de kunstneriske uddannelser, er det vigtigt, at skolerne ikke ses som isolerede øer, men forbundet med omverdenen. Udvikling af handlekraft og initiativ, erfaring med at føre projekter ud i livet, sker allerbedst i samspil med verden. Det er derfor rigtig vigtigt, at der allerede i løbet af studietiden etableres en levende kontakt med organisationerne uden for skolerne. Det kan fx være teatre, spillesteder, gallerier eller andre aftagere. Både tidligere studerende og de organisationer, som arbejder med professionelle kunstnere, ligger inde med stor viden og erfaring i forhold til at skabe arbejdsliv. Og den erfaring og den viden er et vigtigt bidrag i uddannelserne i forhold til at klæde de studerende på til kommende arbejdsliv. Det lille greb er bare at huske at invitere hinanden. At sikre, at der skabes mulighed for at mødes og udveksle erfaringer og viden. At huske at række ud efter hinanden.